Og Lena, indtager du tiden i gang? Det var 72,57 sekunder, og det er godkendt. Den næste skal vi op og stå for. Han er nemlig en af de allermest spændende nogensinde i Danmark. Han har groet med Steffen Knudsen her, kommer med afskud kendt Koldings. Her, mine damer og herrer, Henrik Høber. Den røg ned. Er det rigtigt? Ja. Og jeg kan ikke tælle. Skal vi så ikke bare lægge 15 til de der 76,21 sekunder? Det er over et minut. Ja. Nu skal vi have den sidste en. Hun er regerende verdensmester. Hun har brormand Kasper med. Her kommer Pluto. Her er det Christina Lønge. Den smuttede igen. Aus. Men hurtigere end det var hun faktisk. Det var den hurtigste tid, 72,45. Desværre skal vi lige lægge de der dumme 15 sekunder til. Så det gør altså, at Anders Hansen på 72,52 bliver vinder i aften. Skal ikke lade stå over den, damer og herrer? Yeah.
En lille far især her, altså Boogeyman. Men hun fik jo en lille ruller hernede. Jeg synes godt, hun får en dispensation, Lena. Ja, det vil jeg faktisk også mene. Desværre var vi jo også på de her 85,11, så det er altså nok desværre Anders Hansen, der vinder i aften. Men Anders Hansen, skal vi ikke give ham en stor hånd, mine damer og herrer, med Groom Thomas Larsen.